Hvad er det for nogle sound effects, vi har i spil her? Jeg troede, hvis jeg kunne råbe af hende. Literally bag dig, Emilie. Eller Jonas, der er en lige nedenunder der bag dig. Tak! Den mur der var fucking genial. Jeg kunne godt se, at du var i problemer. Au! Hvad fuck var det? Der er noget, der kilder på min næse. Oh my god. Oh shit, det er min finger! Nej, Nej! Altså det til højre, det var spøgelsesskibet, der var efter os. Det til venstre, okay. det var Det er dem, de der allerede andre. var der. Okay, spøgelsesskibet er på vej væk, men de der følger ret meget efter os. De der, de er legit på vej mod os. Nej, de er ikke. Det er fint nok. Det er okay. Jeg var med at skyde efter dem. Okay. Oh my god. Okay, det kan godt være, de er efter os. Det ligner de er efter os. Skal vi Og vi har vildt meget. Han fyrede lige sig selv efter os. Han er nede i vandet. Og der er ting her i vandet. Det kan godt være, at vi skal sådan skynde os lidt, måske. I don't know. De tager tingene. De tog dig! Okay, jeg gør street nu, Nikolaj. Okay, de er griber. Okay. Lol. You never see it coming. Her er mine. Ja. Det virkede overhovedet ikke. Og så skal man, og så ud og så... Nå! Nej. Nå.